til den her video! Woo! Første video... Nej, det er faktisk... Ind i Minecraft! Woo! Tak for de 43 følgere, mand. Fandme fed. Ja. Okay, ikke så vidt. Det er fint. Vi har en 30 minutter lang video, bare for at, ja, den var kedelig, fordi vi bare løb. Ja, skriv en kommentar, hvis I gerne vil have den oplagt alligevel. Fordi, ja, vi løb bare i 29 minutter, indtil vi nåede hertil, så det tænkte vi lige... det var måske alligevel også lidt for kedeligt. Ja. Jeg forstår i hvert fald ikke, hvis... Jeg vil i hvert fald ikke gide at se en 29 lang video. Bare med tosser, der bare løber rundt og leder efter et sted, så jeg vil hellere, se, hvor I lige har lavet lidt, altså. Nu har vi fået en seng og sådan noget, så... Men i dagens episode... Ja, vi laver en base. Hvad siger du til det? Ja. Vi har ikke en base endnu. Base og mad lyder som en god mål for den her i dag. Ja. Okay. Skal det bare være en serie, eller hvad? Tænker jeg da. Jeg begynder at bygge lidt på base, hvis du vil lede efter mad eller sådan noget. Jeg ved godt, du er YouTuberen her, men... Ja, det er meget af YouTuberen, jeg skal være med til at bygge basen. Ej, jeg vil hellere hugge træ. Ja, jeg er også lidt bedre til at bygge base, så er det ikke for ondt. Jeg er bedre i kræer, tror jeg. Det ved man ikke. Altså, hvis du har kræge, så jo, fordi du har jo flere materialer. Der har du alt jo. Ja. Men lidt... Træ, det er faktisk lidt alt, vi skal bruge. På det her hus her. Okay. Fedt. Ja. Men jeg tror faktisk lige, du kan hugge nogle sten. Okay, ja. Du kommer til at lide det her... Hvad kommer basen til at ligne? Eller sådan. Det ved jeg ikke endnu. Jeg tror, det bliver lidt... Det andet, eller hvad? Ja, fordi det er rimelig god. Eller lidt ligesom. Ja. Altså over Minecraft. Hvad? Skal jeg sætte noget musik på over Minecraft? Jeg er ikke klar, hvad jeg skal gøre. Nej, jeg skal... Jeg vil gerne hjælpe... Jeg hjælper dig med at reagere, når vi er færdige. Okay. Undskyld, hvis videoen er lidt dårlig kvalitet. Det er altså hans første gaming video, som er filmet på hans computer. Ja. Men det er faktisk... Jeg føler ikke, jeg lækker. Nej. Så det er vel bare en god ting. Og det her kan jeg faktisk godt lide. Det er faktisk et fedt hus. Tak. Jeg laver lige PK-skøjtet og miner. Ja. Jeg har faktisk lige brug for lidt mere. Okay. Nemlig det. Tænkte jeg også på. Jeg skal lige have 2 selv. Jeg mangler helt sidst et træ. Ja, gud, mangler lidt. Lad her var lidt. Ja. Jeg ved, hvor langt vi kan nå i den her episode. Det ved jeg ikke. Og hvis I vil følge mig, så er det her, så ikke. Så er det chatten. Bare ikke stort. Og så er det sådan, hvordan ser du ud? Hallo, hvor er du henne? Ja, hans, profilbillede ligner hans ansigt. Yes. Og så taler han engelsk. Som jeg selv har lavet. Ja, jeg taler sgu engelsk. My main food language! Nej. Han er russisk, det der. Sådan russisk engelsk. Russisk engelsk. Fedt. Ved du, hvad det betyder? Sådan russisk absang. Absang? Absang. Absang. Så ikke lave sjov med mig. Du siger det sgu bare for sjov. Jeg bider din tånegl af. Det betyder dine PI. Ikke? Ja. Må man drille?
Mor og far, han driller. Mor, han driller mig. Vi er lidt skudt under hovedet, bare lige, inden du begynder at følge alt muligt. Jo, alt selvfølgelig. Det er sikkert fordi, det er vores første video. Vi er lidt nervøse. Jeg er lidt bange. Kunne du egentlig ikke godt bruge cobblestone til din... Men hvad? Kunne du bruge cobblestone til huset der? Der er ikke sådan et cobblestone hus. Altså, det ender faktisk fint indtil videre. Okay, sådan der nu. Jeg Nå, vi skal lige hurtigt sove, og så kan kan vi... have lavet et eller andet. Yes, men jeg skal lige sove. Ja, Skal jeg bygge om natten. Yes. Det bliver sådan godt hus, det her. Og du ved, du kan stole på mig. Med bygge hus. Hvad? Fordi nu ved jeg, at du har set et af mine huse, som jeg har lavet mest selv. Ja, Og det, du havde jo en anden til at skulle hjælpe dig, men han altså, den hakker lige nu bare lige. Hvis du snakker. Ja, det ved jeg godt. Det er min headset, der får. Nu går jeg i gang. Nu vil jeg gerne have det værelse, og det har jeg ikke sådan prøvet endnu. Jeg har altid haft det i midten-agtigt. Jeg dækker den op. Du tager bare det værelse i midten. Hvad? Du må prøve det. Skal jeg have værelse i midten? Men det bliver samme størrelse. Tak. Tak. Vent. Med? Hvad? Jeg sagde med. Skal du have med? Jeg fandt med. Fedt. Men jeg skal også have med. Ja, jeg ringer løb med. Så siden jeg bare bygger hus, så mister jeg ikke så meget mad. Så du kan bare spise det næste, du finder. Altså, jeg har fundet et par kyllinger. 4 køer med. Så er der fandme. God til at teleportere. Den hacker. Hun hacker. Jeg ved, hvordan man kan spise kylling. Uden at få dårlig mave. Altså rå kylling. Jeg så skulle have stoned ting. Nå, var lidt fræk. Vores hus, det ser godt ud indtil videre forresten. Okay. Det har jeg jo ikke set nu. Jeg er lige gået. Ja, jeg ved det godt. Og I kan lige selv dømme i kommentarerne, hvad I mener, men... Altså, det er fint nok starter. Har vi ikke en ovn? Er der noget inde i ovnen? Nej. DSV. Kan du ikke lige putte noget ind i jeres, så jeg lige kan koge noget med? Jeg tror sikkert, jeg er lige i gang med at lave stone ting. Vil du også have? Have hvad? Stone ting. Jeg har en øks.
Altså, vi kan ikke høre dig. Jamen, det er min stemme, der bokker. Jamen, må jeg få den ene? Jeg har ikke flere. Du har lige sådan en. Jamen, må jeg få den? Endnu. Jeg skal lige lægge noget nyt ind. Jeg har ikke noget. Så er jeg lige ude her under. Yes. Fordi jeg har lige lagt noget kød ind. 10. You love me or hate me. I don't care. Skal vi lave age reveal på sådan snart? Hvis vi får... Nej, age. Eller? Nå, ja. Ja, så kan vi... Hvis vi får 50 subscribers, så gør vi det. Jeg har 43. Det er 7. Det ved jeg. Det er lige også meget. Ja, men... Det er sgu da en hel alder. Det hele alder. Det er en hel alder. Kun Eller en 2. alder. Jeg kan ikke huske, om det er 1 eller 2 aldre. Mener du? Ja. Jo. Og der ligger 5 derinde til dig nu. Yes. Så tager jeg de sidste 5. Gå ind. Kom nu. Jeg ved ikke, hvad jeg mener. Ja, der ligger 5 bøffer. Nå. Ja. Jeg skal have lidt mere brænde. 2, 6, så der er en til dig. Godt. Jeg hugger bare brænde. Ja. Det er faktisk mit job. Indtil videre, så ja. Jeg bobler billeder. Hvad? Ja, altså bobler billeder. Bob, han bygger. Jeg tror altså, jeg er i gang med at bygge noget solidt. Det går i stykker. Bob, han bygger, så lortet går i stykker. Jeg tror altså, jeg simpelthen synger det. Det er sådan, den er nu. Kan du fatte det? Nej. Så er du dum. Nej. Jo, fordi Bob han bygger, så lortet går i stykker. Bob han bygger, så lortet går i stykker. Bob bygger, så lortet pikker. Så der. Du kan kraftigt ikke stjæle mit wood. Nå, tak. Tog du faktisk klar på? Giv dig det. Der er altså min eks heroppe. Hvad? Find min eks. En ko? En god. Fed ko? Fed ko. Det var også min æg. Fed møjso. Bare lige så I står der. Hun var sikkert sød. Det var sikkert dig, der var fucking lortekæreste. Ja, hun var lortekæresten. Det lover jeg dig for. Hun var utro, hun var alt. Og hun var rem. Tror jeg. Hun flexede. Hun var hele tiden sådan... Can I please, daddy, waddy, laddy, natty, saddy? What? Hvad betyder det? Daddy? Når man altid sagde det der. Daddy, laddy. Det tror jeg ikke engang betyder noget. Det kan jeg godt forstå, hvis I undrer jer. Bob, han tisser. Så lortet går i stykker. Nå, du sagde Bob han bygger, så lortet går i stykker. Bob han bygger, så lortet går i stykker, så du nok ikke Bob vil. Lige hvad jeg bruger for. Bob han bygger, så lortet går i stykker. Bob går i stykker, så lortet bygger. Er det ikke sådan noget? Nej, Bob han bygger, så lortet går i stykker. Ryk på. Lige udenfor, så er der en bedre biome. Helt seriøst. Der er en af de der, hvad hedder det? En af dem der, hvor de er mere grønne. Jeg kan faktisk godt lide at bygge med det biome her.
Jeg kan også godt lide det der træ med, at jeg bare hellere bo over i sådan noget andet, noget grønt. Ja, men så, vi bor jo så tæt på alligevel. Så det bliver sgu fint. Jeg tror ikke noget problem, hvis vi overhovedet vil flytte. Var det en creeper, jeg lige kunne se ud af min øjenkrog? Nej, det var det ikke. Det var en Bob, Har han du overhovedet en bygger, øjenkrog? så lortet går i stykker. Bob han bygger, så pikken går i stykker. Hvad? Det må du altså ikke sige på min YouTube-kanal. Må man ikke bande, eller hvad? Jeg burde faktisk egentlig lige tjekke, hvor lang tid, men hvor lang tid vi egentlig har optaget. Du er ikke så lang tid endnu. Og vi reagerer den jo også, skal du tænke på. Reagerer den? Redigere. Redigere. Ja, jeg kom til at sige det forkert. Jeg har 25 stykker træ lige her. Der er brug for det nu. De ligger inde i huset. Du får det alligevel. Vi mangler, er der sand et eller andet sted i nærheden? Og nu ligger der så wood op på taget. Åh, du er dum. Bob, han bygger, så nu er det Så vi kan hente lige sand. Okay. Var du ikke med? Hvad? Godt. Jeg tror lige, det var sådan noget cancer noget. Giv mig ørecancer. Cancer. Hvad for noget? Jeg ved ikke engang, hvad fuck du snakker om. Jeg må Ørekræft. ikke bande på min YouTube-kanal. Så er der også en lortokanal, så der er ingen, der giver se det, fordi det er kedeligt. Jeg ved det. Ja, hvad? Jeg ved det. Det er 27 stykker træ. Du mangler træ! Du mangler træet! Godt. No shit. Gik også tilbage. Ja. Det var så om du skulle til at gå. Eller det skulle du faktisk. Indtil du sagde det. Indtil jeg sagde, du mangler træet for helvede! Da du sagde, jeg mangler træ. Der var jeg tilbage. Au, jeg må ikke bande i mit hus. Ja, tak. Nej. Jeg hjælper dig, min bror. Jeg hjælper dig. Hvad tror du? Tror du, det er? Jo. Jeg dør. Fuck, der står en creeper lige ude foran. Jeg gør den. Bandvibolle. What? Bob, han bygger, så lå de gud stykkes. Nej, stop nu med det der. Bare creeperen skal væk. Vi skal sove. Kom. Bitches! Så, jeg har lagt mig til så. Creeperen kan komme. Oh shit. Jeg kom ikke. Du må ikke spam, så bliver pikket. Ikke engang af mig. Nå, vi skal. Når der lige er noget sand her, så kan vi begynde at dekorere for os selv. What? Hvad fanden har jeg gjort dig med at have lov til at nu væk fra mig. Jeg håber ikke, der kommer en creeper. Du har ødelagt mit liv. Hvad? Deprimeret en lortung, eller hvad? Prøv at du lever. Undskyld på dine vegne, hvis du er deprimeret. Din vejen. Vi er ked af, hvis du er deprimeret. Ja, vi er ked af, hvis der er nogen af jer, der er deprimeret. Det er bare noget, vi begynder at sige. Det er faktisk, det skal man ikke. Hvad skal man ikke? Vi begynder at sige sådan noget med deprimeret pis, for det er faktisk ikke sjovt. Der er folk, Ja. der er det jo. For eksempel som min ven, som nok går for selvmord. Og ikke engang løgn. For mig. Ingen idé om det. Han sagde, han skiftede hans navn på Discord til, jeg kommer aldrig tilbage. Altså, Det er ikke betyder. jeg har lige fundet jern. Let's go. Der lå lige jern ude foran. Og dyrkød. Go. Her, man, tag det nu for helvede. Nå, tak. Så du også får den.
Har du 2 iron da? Nej, jeg har kun en. Ellers lidt af skjold. Bob, han mygger, der lå det kunne stykkes. Fuck, det er endelig en god Minecraft World. Ja, vi har endelig fået det til at virke. Så brugte vi 29 minutter bare på at løbe. Ja, kan du lige huske indtil videre, egentlig? Ja. Hvad Shooter sker det. der? Hvad? Prøv lige kigge på min stream. Du har ikke nogen stream. Hvad? Ja, den lukkede efter du gik ud af kortet. Kan jeg gå ind og streame, inden de ser det? Nej, men det er jo lidt lige meget, I guess. Det var bare lige vores bilbilleder, eller 100 følgere navn. Wow. Så giver jeg dem lov til at join serveren. Så laver jeg en Discord-server, og så venter. Shit, det er så. Nå, ham der, de snakker om, han har lige skrevet til mig, så han er ikke død. Okay, det var da heldig. Hvorfor har du skiftet dit navn til E? Snakker du om? Ja, der står bare E. Og fordi den ikke er fuldskærm. Hvorfor lukker du den? Det er bare et uheld. Sådan der. Ja, så. Så. Prøv at kigge. Det er fordi, de holder E inde, men det er faktisk dårligt at gøre, hvis nogen der har ja, lige meget. Det er faktisk meget dumt. Nå, gå ud. Lav dit hus. Lav dit fucking rum. Eller vil du have, jeg skal lave det til dig? Er det her mit rum? Ja, skal jeg lave det til dig? Nej, ja. Jeg er jo okay til, eller god nok til at bygge, synes jeg. Indret. Er du ved at dø? Ja. Nej. Men kan du lide huset, bro? Ja. Skal vi ikke lave det ovenpå os? Nej, det kan vi ikke. Det ser lidt grimt ud. Ja. Kan vi ikke lave en tak længere herhen? Ja, hvad? Altså, jeg vil bedre kunne lide, hvis der kom en tak længere herhen. Fordi jeg har ikke engang, altså. Det er også den næste måde, du kan komme ind til mig på. Ja, det har jeg også haft. Altså, det er faktisk fint nok. Det er ikke slemt. Hvornår? Lige da vi startede verden, Der hvad? havde jeg ikke engang. Eller den gamle verden. Og den anden verden? Den der med Chris. Ja. Sådan der. Du skulle ikke gå igennem mit værelse. Gider du godt? Altså, har du overhovedet skovl? Fuck dig. Hjælper dig bare. Jeg vidste, du ville have gjort det. Jeg hjælper dig. Nu dør der hele til værelse til. Nej, lad være. Svær. Du har skov. Den her video skal nok snart være over. Skal jeg stoppe den nu, eller hvad? Nej, giv den lige et par minutter mere. Lidt. Okay. Så ses vi lige om det. Og skal bare give dem et minut endnu. 2 minutter. 2 minutter. Så den bliver 10 over. Nå. Forresten, når vi slutter, så spiller vi nok mere på verden. End det andet at lave. Og vi laver en ny video og redigerer på den. Ja, vi ligger bare 2 år på en dag, tænker jeg. Vi skal nå det. Jeg tror bare, jeg stopper nu, eller hvad? Nej, kom, vi skal ud og lave en bud. Kom herud. Hvad skal vi?
Jesus Christ, huset blev faktisk nice. Hvorfor kigger du den anden vej? Det siger jo FM. Nå, vi ses. Tak fordi I så med på vores video. Yeah! Det er ham der filmer. Nej. Det er ham den anden, der snakker. Nej. Så tak fordi I så med på denne video. Hej Ja. hej. Husk at like og subscribe til os begge. Yeah! Hej.